Hej, det er Ditte Young, og jeg står i Græsted i dag hos Baby og Victoria. Og Victoria, hun har, vi kan lige sige hej til dem. Hej så. Hej. Hej. Og Victoria har bedt mig om at komme, fordi at hun gerne vil arbejde lidt med sit temperament. Det, Victoria, du har fortalt mig, er, at fanden kan ligesom tage ved dig på et tidspunkt, eller nogle gange, i kommunikationen med Baby, og så kan du faktisk blive så arg, så du bare tæsker løs med en pisk på ham, ikke også? Og det vil du gerne have hjælp til. Og så vil jeg gerne sige, at det er jeg super stolt af, at Victoria, at du vil gøre noget ved. Jeg vil også gerne have mig frabedt, at folk sidder og kommenterer dårlige ting på den her video, fordi jeg synes, at det er rigtig fint, at Victoria hun er ærlig omkring, hvordan hun reagerer, når hun er på sin hest. Victoria tænkte, at jeg har jo fortalt lidt om hans personlighed og hans helbredsproblemer, som giver dig en forklaring på noget af det, der sker, ikke også? Mm-hmm. Hvad kunne du tænke dig ellers at spørge ham om? Jeg tror, at allerførst og fremmest kunne jeg godt tænke mig at spørge, om han godt kan lide at gå dressur. Om han synes, det er sjovt. Ja, jeg er lige stille, fordi at jeg telepaterer her. Skal jeg være sikker på en måde. Altså, ja, det gør han, men han synes, det er svært. Sådan som jeg mærker, altså det er som om, han ikke helt har forstået, hvad det er, du gerne vil i ridningen. Så det er som om, der er noget basis, der også lige måske godt kunne bruge noget finjustering på en eller anden måde. Fordi at jeg mærker ikke, det er sjovt. Jeg mærker, at jeg vil gerne samarbejde med dig. Ja. Altså jeg vil gerne gøre det, du beder mig om. Jeg er helt vildt svært ved at forstå, hvad det er, du vil have mig til. Ja. Det er den energi, jeg mærker. Ja. Hvad vil du ellers spørge mig om? Jeg tror godt, jeg kunne tænke mig at spørge ham om hvad kan man sige, hvornår han oplever, altså nu fortalte du, at han har de der problemer med forparten, hvornår han ligesom oplever, at kommunikationen mellem os kikser fuldstændig. Ja. Om han oplever det på et bestemt tidspunkt, eller om det er forskellige situationer. Hvad har han lagt mærke til ved det? Ja, alright. Altså det første han viser mig er, at når I bare varmer op, så glæder han sig faktisk til at komme i gang. Han vil gerne arbejde, og han viser dig også, at han gerne vil arbejde. Når det så er, du begynder at lave øvelser med ham, hvor at han skal samle sig selv mere, så begynder han at synes, det er svært, og så begynder han allerede at protestere der. Ja. Og det vil sige, at du får ham til at buge i overlinjen, han skal ind og løfte sig selv, og han skal få jeg aner ikke, hvad det er, du får ham til, fordi jeg er ikke ridepige, men du prøver at få ham til at stille benene lidt mere ind under sig selv. Og der begynder han at protestere allerede der, og så begynder han at vige udenom, og han får lyst til at gå til højre, siger han. Ja. Altså han vil ud af øvelsen, og så vil han over på den højre volte. Ja. Så prøver du at presse mig ind tilbage i positionen, siger han. Og så begynder jeg at være... altså det jeg får lyst til, hvis jeg var ham, det var faktisk at rejse mig. Ja. Og rejse mig på... stille mig på bagbenene for at vise, nu vil jeg godt have dig af. Ja. Og spørge, hvad der er andet, der generer dig. Og det har han jo forklaret, så siger han, jamen over på den højre volte vil jeg gerne arbejde. Er du noget der, hvor hedder det, når man arbejder skænkelvigninger, eller hvis man arbejder med at lave et eller andet over på den højre side? Ja. Der siger han, jamen der kan jeg godt gøre det, men så laver jeg ligesom sådan en cirkelvolte rundt om mig selv til højre, for at undgå, at du vil begynde at arbejde tilsvarende på den venstre. Altså han vil gøre hvad som helst for at undgå, at I skal arbejde på venstre, eller at han skal runde ryggen. Og han siger også, at hvis du vil til at danne mavemusklerne, så kan han ikke, så længe han er låst. Nej. Og så er det der, hvor at han føler, at du misforstår ham. Ja. Fordi han siger, at han i det ene øjeblik ser nogle hest, der er villige og parat til at arbejde, og på den anden side en hest, som du tolker lige pludselig, er ukoncentreret. Ja. Og det er faktisk ikke det, han er. Han løber for det, som han ikke kan holde ud. Ja. Eller han viger for det, han ikke kan holde ud. Og så er det, at du efter tilpas nok gange, og det tager cirka 20 minutter, siger han, du har tålmodighed i 20 minutter, så bliver du rigtig gal. Ja. Må jeg spørge ham, hvad han tænker om, når du bliver rigtig gal? Ja, alright. Gør det. Og rigtig gal, det betyder, så får han altså også en ordentlig hak, eller hvad? Ja. Alright. Jeg kan ikke forstå, hvad jeg gør forkert, siger han. No.
Han gør heller ikke noget forkert. Så det er lidt uforstående over. Og så jeg spørger ham, hvad får du lyst til? Han bliver ked af det. Ja. Men ved du hvad, Victoria, han er så loyal over for dig, så han bare spørger mig, men hvad er det, hun vil have mig til? Han bliver hverken, han går ikke i kamp med dig, eller får lyst til at sparke dig helvedes til, eller hvad fanden man kunne gøre som hest. Han står bare og kigger og siger, hvad er det, du vil have mig til at gøre? Ja. Med den energi, sådan en rolig energi. Og så spørger jeg ham, hvordan Victoria kan vise dig det bedre. Altså man kan sige, Victoria, du har også fået forståelse for, at der er noget, han ikke kan, ikke? Ja. Og han siger også, hvor mærkeligt den lyder, at hvis du stillede dig ned foran ham og viste ham øvelsen først og sagde, det er den her, vi skal lave. Altså vis ham programmet. Ja. Selvom du ligner en idiot, så stå på jorden og sige, først så gør vi det her, og så gør vi det her. Fordi så leger du det også ind med ham. Ja. Men det er klart, at han skal have noget fysioterapi, som jeg har set det, og massage for, at han kan lave de øvelser. Især over på den venstre volte, som du kræver af ham, at han skal, ikke? Alright. Jeg tænker lige, vi arbejder lidt videre, så jeg slukker lige den her. Alright. Jeg håber, I synes, det er sjovt at følge med, og jeg synes, det er en interessant problemstilling. Og jeg synes, at det er rigtig fedt, at Victoria også sagde til mig, at hun havde hørt, at det ikke er et spørgsmål om, at der er konfliktheste, men der kan være konfliktrytter eller konfliktridning, og det vil hun gerne arbejde mere med. Så det er fedt. Super fedt. Vi ses.